Mine damer og herrer, tag godt imod Mathias Kreuz. Jeg hedder Mathias og er 18 år gammel, og jeg kommer fra Tostrup og går på Himmelev Gymnasium. Jeg begyndte at spille musik, da jeg var helt lille. I starten der havde jeg faktisk musik. Det var min far og min mor, som de har altid spillet musik. Og har altid spillet musik for mig. Og i starten synes jeg bare, det var irriterende, fordi at når jeg ville se tv og sådan nogle ting, så kom de og spillede guitar og sådan nogle ting. Men så synes jeg faktisk, det var ret fedt. Jeg begyndte at synge med og sådan nogle ting. I spend my time watching the species that are grown between us, and I cut my mind to the second best. The scars that come with jeg begyndte at gå til teater, hvor jeg sådan første gang begyndte at spille musik og optræde foran folk, så jeg sådan ligesom kunne lære, hvordan jeg skulle beherske mig på scenen, og hvordan jeg skulle være over for folk og få folk med. Men der sang jeg ikke sådan rigtig meget over for folk. Det var mest, da jeg begyndte til musical, da jeg var omkring 14-15 år gammel. Stjerningerne smelter, når jeg hælder det i mig. Jeg ser, du står og chatter det med dine veninder. Kan vide, hvad de fortæller dig, og hvorfor du kigger. Forventninger til X-Factor var nok, at jeg kunne lære nogle mennesker at kende. Det var ikke så meget det med at vinde, men det var rigtig meget det der med at lære folk at kende og lære at spille musik og blive en rigtig dygtig musiker. Jeg har oplevet nogle negative sider ved X-Factor. Jeg synes ikke rigtigt, det var den, som jeg var, der blev vist, og det var ikke rigtigt de følelser, som jeg ville udgive musikken, som blev vist. Selvfølgelig i starten, da det var mig selv, der valgte musikken, men det er som om, at selve programmet X-Factor drejer en til det, de vil have, i stedet for det, man selv vil have, selvom man hele tiden får at vide, og du skal bare være dig selv, og du skal bare vise, hvem du er, og du kommer til at vise, hvem du er, men alligevel så drejer de en til, at man bliver mere popmusiker, eller man bliver lidt noget andet, end det man egentlig vil. Og alle endte ud med at blive popsanger. Altså ordet. Ja, det tror jeg nok. Så hedder også lykkelig på søndag. Ja, det tror jeg nok. Dygtig mand, der kommer ind her. Dygtig mand! Hvad hedder du? Jeg hedder Mathias. Du har øvet dig hele dit liv ude nede i fars garage. En anden negativ ting, der var ved X-Factor, det var også, at den følelse af, at man starter ud som nummer 1, som i at oddsene og hjemmesiderne og Facebook og alle de sociale medier, de sætter en højest og prioriterer en højest og siger, du er den bedste. Og det er en mærkelig følelse at have selvfølgelig, at det er fedt, det er godt ros, men så lige pludselig, hvis man så ikke gør det så godt, så er det som om hele verden vender. I see your beautiful face anymore. I'll stare at a picture of you. Listen to the radio. Jeg har valgt musik på Himmelev, fordi jeg gerne vil udfordre mig selv mere, og jeg ved, at der er en meget større verden af musik, som jeg mangler at lære at kende. Og så er det også mine bedste muligheder for at udvikle mig mest. Langt de fleste elever har valgt musik, fordi de brænder for faget. Det er meget forskelligt, hvad eleverne kommer med. Nogle kan bare godt lide musik, sådan som unge mennesker. Nogle kan lide musik og høre musik i ørerne dagen lang. Og så er der jo nogen, som for eksempel Mathias og andre, som både kommer og kan en masse, men som også måske har et andet mål med faget, end bare sådan at synge rundt med klaveret og have det sjovt. You be the cat, I'll be the rubber band. You be the match, I won't be the fuse. Boom, Nina baby, you can be the news. I'm the reporter baby, you can be the news. Cause you're the cigarette, and I'm a smoker. I fremtiden, så ser jeg nok mig selv i gang med en ny uddannelse, tror jeg. Jeg tror bare, jeg holder musikken som en sideting. En ting, jeg vil gøre i fritiden. Selvfølgelig, hvis muligheden udvikler sig til, at jeg kan blive stor kunstner eller spille for mange mennesker, ligesom Christoffer eller sådan en Rasmus Seebach, så er jeg helt klart siger til det. Men ellers så vil jeg bare gøre ligesom alle andre, være normal, og bare tage en uddannelse. Her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. Lad være med veninder, være med veninder, veninder. Lad være med veninder, veninder. Lad
er fornuft.